AM-Line-projektet har det helt overordnede succeskriterie at få dansk industri sparket i gang med at bruge 3D-print i metal som en egentlig produktionsproces. Hvis man kigger i udlandet, så kan man jo se, at 3D-print det buller derudad. Det er ikke kun i Tyskland og England, men USA og Asien er også rigtig godt med. I Danmark der står vi en lille smule stille, så der er virkelig behov for, at vi prøver at hjælpe den danske produktionsindustri, den danske fremstillingsindustri med at komme med på toget, så at sige. Innovationsfonden investerer i ny innovativ teknologi til danske produktionsvirksomheder. Og vi står midt i en industriel revolution, det man kalder den fjerde industrielle revolution, hvor 3D-print er en hjørnesten. Det vigtigste succeskriteriet for AM-Line det er selvfølgelig at bygge op top-notch, state-of-the-art kompetence, teknologi og kunne tilbyde den til en lang række virksomheder. For vi ser i Danmark, at vi halter efter, og vi har brug for, at vi virkelig får implementeret ny teknologi, specielt de små og mellemstore virksomhederne, som har behov for en styrket udvikling på det her område. 3D-print er en super spændende teknologi, fordi mange ingeniører er vant til at tænke i begrænsninger. Det her kan vi ikke støbe, det her det kan vi ikke fræse. Du kan få produkter hurtigere på markedet, du får noget designfrihed til at lave nogle helt unikke produkter, som du kan differentiere dig på markedet med. Men vi er slet ikke begyndt at bruge det potentiale, som der ligger i den data, som de her maskiner producerer. Så det er et ny teknologi med en masse muligheder, som kan give jer både besparelse i produktion, nye forretningsmodeller og organisering af din supply chain. Og det er en måde at få nogle nye nicher frem i Danmark. Danfoss started on a digitization journey in 2016, and additive manufacturing is a key building block in that digitization journey. We have over 1 million components, and there are many of those components that are suitable for additive manufacturing. So we have a keen interest in seeing the process industrialized. And that is one of the major objectives of AM-Line 4.0. And the other thing is we consider AM-Line 4.0, the DTI, as our key extended arm partner inside of Denmark. Der kommer først og fremmest til at være den aktivitet, at vi rent praktisk kan 3D-printe i metal. Vi kan printe i mange forskellige metaller, og så kan vi lære folk at gøre det. Vi kan lære industrien at bruge teknologien, så de kan flytte den hjem i deres egen produktion.